Skal vi som Luthers kirke stadig tale om arvesynden? Mange vil gerne have den afskaffet, for er det ikke et alt for dystert menneskesyn? Ligeledes lærer de, at alle mennesker, der frembringes på naturlig vis efter Adams fald, fødes med synd. Det vil sige uden frygt for Gud, uden tillid til Gud og med ondt begær og stræben. Og denne medfødte tilbøjelighed eller skade er virkelig synd, som også nu fordømmer og bringer evig død over alle dem, der ikke genfødes ved dåb og helligånd. De fordømmer pelagianerne og andre, der benægter, at den medfødte skade er synd, og som forringer Kristi lidelses og fortjenestes ære ved at hævde, at mennesket kan blive retfærdig for Gud ved fornuftens egne kræfter. Der er mange, der mener, at som lutherske, så har vi et alt for negativt syn på mennesket. Vi taler alt for meget om synd, og med arvesynden, så begynder vi også allerede at sætte et negativt fortegn for menneskelivet, allerede fra vi blev født ind i den her verden. Det kommer blandt andet frem i den dåbsdebat, som vi har i de her år i folkekirken. Kan vi stadigvæk sige, at vi først bliver Guds børn i dåben? Den sætning hænger jo sammen med det, vi lige har hørt her i artikel 2 omkring arvesynden. Jeg tror, at for vi får en ret forståelse af, hvad den her artikel egentlig rummer, at så skal vi begynde et andet sted. Netop med artikel 1. Det var den, der handlede om Gud, om læren om en treenig Gud. For hvis vi bekender en treenig Gud, en kærlig Gud, hvad stiller vi så op med, at der er ondt i den her verden? Hvad stiller vi op med den onde natur, som er i os mennesker? Er der to guder, en god Gud og en ond Gud? Eller skal vi gå ind på filosofiens tænkning omkring tilværelsen? Og her har man allerede i 1530 med den Augsburgs bekendelse gået en anden vej og prøvet at give et svar på det. Man afviser, at der er to guder. Man afviser princippet om noget ondt og godt i tilværelsen, eller hvad filosofi eller andre religioner kommer på banen med. Svaret må være, at vi må søge i skabningen selv og skabningernes ansvar, og med den personlighed, vi har fået, og oprindeligt også med den frie vilje, vi har fået, hvordan misbruget kommer til udtryk her i verden. Som der blev sagt et sted, synds årsag er djævlen og de ugudeliges vilje. Det kommer vi til at høre senere, når vi kommer til artikel 19, hvor det bliver behandlet nærmere. Men det vil altså sige, at vi fastholder med artikel 1, at Gud har skabt verden god. Vi fastholder også, at Gud er kærlighed, og at Gud i sit væsen ikke ændrer på, at der er ondt her i verden. Gud vil stadig frelse. Gud har en universel frelsesvilje, og Gud har ikke forudbestemt nogen til at gå fortabt på forhånd. Men hvordan kan vi så tale om, at ikke alle bliver frelst? Hvordan kan vi tale om, at der er ondt her i verden? Ja, der hører vi, at der bliver sagt, at man lærer, og det vil altså sige, det er ikke bare noget, man finder på, men på det her tidspunkt vil man egentlig udtrykke det, kirken altid har sagt, og det, der kommer til at blive sagt nu i den her artikel, egentlig stemmer overens med, hvad man kan finde i de bibelske tekster, altså i det vidnesbyrd, vi har omkring mennesket, omkring det onde, og omkring frelsen, og hvordan Gud ser ind i det og taler ind i det. Der lærer de, at alle mennesker, det vil altså sige alle mennesker, lige siden Adam og Eva, lige siden syndefaldet, og noget, der gælder til alle tider, og noget, der ikke ændrer sig. Heller ikke selvom der er gået snart 500 år siden den her bekendelse, eller der er gået 2000 år siden, at Jesus gik her på jorden, så er der noget, der gælder til alle tider, at alle mennesker, de bliver født ind i den her verden med synd. De fødes med synd. Der er lige et lille udtryk, der hedder på naturlig vis. Og så kan man så spørge, hvad er så unaturligt her? Ja, det unaturlige, det ligger i, at der var en, der blev født unaturligt. Jesus selv. Han er undfanget ved Helligånden, født af jomfru Maria. Så jomfrufødslen er den unaturlige del her. Det var nødvendigt, at der var en, der blev født ind i verden, for at kunne redde hele
menneskeheden. Men alle andre mennesker, de bliver født, står der, uden frygt for Gud, uden tillid til Gud og med ondt begær og stræben. Det er faktisk nogle vigtige ord at lægge mærke til. Uden frygt for Gud. Det vil sige, at vi bliver alle sammen født, hvor vi vender Gud ryggen. I os selv søger vi ikke Gud. Vi bliver født uden tillid til ham. Det vil sige, det som vi normalt vil sige om troen, at troen er tillid, at troen henvender sig til Gud, at vi vil ham, kan leve i forhold til ham. Det kan vi heller ikke af os selv. Troen er ikke noget, vi skaber eller kan fortjene. Og at vi fødes med ondt begær. De lutherske, de skelner mellem appetit og begær. Man kan godt have appetit på livet. Man kan godt ville en masse ting godt. Man kan nyde de goder, vi har, mad, drikke, det seksuelle, alt muligt. Men det onde begær, vi har i os, kommer ind og forplumrer og ødelægger den gode appetit på livet, som vi kan have. Så de valg, vi træffer, selvom vi i udgangspunktet kan tænke noget godt, så bliver de også gennemstyret af det onde begær. Og derfor står vi egentlig tilbage, at uanset hvor meget vi forsøger, uanset hvor meget vi gerne vil forbedre os, og uanset hvor meget vi også måske lidt spirituelt søger noget gudeligt, ja, så kan vi ikke selv finde vej til Gud. Den her medfødte tilbøjelighed eller skade, den er virkelig synd. Det er den for ethvert menneske, fra vi bliver født ind i denne verden. Og derfor er det ikke først, når vi bliver 7 år, eller 13 år, eller 20 år, eller hvor gammel man nu skal være for at blive bevidst om sin synd, at man bliver en synder. Sådan er der også nogle kirkesamfund, der lærer. Alle, der blev født, også da jeg selv fik mine par børn, fra første sekund, de kom ind i den her verden, der var de også ramt af det. Og derfor har ethvert menneske brug for at høre, at Gud vil frelse. Uanset om man er få minutter gammel, eller om man ligger på sit dødsleje som 95-årig. Alle mennesker har brug for at få givet troen og blive vendt om. For ellers er man under Guds dom, som der står. Derfor er man under fordømmelse. En fordømmelse, der bringer evig død. Fordi man står der foran Gud og ikke kan forsvare sig selv. Man kan ikke redde sig selv, hvis ikke man bliver genfødt ved dåb og Helligånden. Så der skal altså en ny fødsel til. Vi er født ind i den her verden med en medfødt tilbøjelighed til ikke at ville Gud. Og så på den anden side, der er brug for en ny fødsel, en genfødsel, hvor Gud ved sin ånd og sit ord taler til os, skaber troen i os som en gave, og hvor vi kan gribe om alt det, som Kristus han har gjort. Det er jo de næste par artikler, artikel 3 og 4 ser handle om. Så derfor bliver artikel 2 her vigtig. Vi skal sige noget sandt om Gud, og for det giver mening at sige noget sandt om Jesus, så er vi også nødt til at sige noget sandt om os mennesker. Hvis vi ikke gør det, hvis vi så at sige fjerner synden, fjerner arvesynden, fjerner at vi ikke kan selv søge Gud, ja, så får det indflydelse på helt grundlæggende, hvordan vi tænker om evangeliet. Ja, også hvad vi tænker om Jesus og hans både liv på jorden, hans død på korset, hans opstandelse. Hvad skulle det egentlig til for? Så fjerner vi arvesyndslæren, som nogen gerne vil i dag, så er man samtidig også nødt til at sige, hvad er det så for en kristendomsforståelse, vi sætter i stedet? Hvad der er Luthers kristendomslære i talen om Kristus, det vil vi se på især de næste 2 artikler.